Nå, velkommen fellow travelers. Vel ankommet til Billund Airport Hotel. Det er fandme kedeligt hotel. Ligger lige ved siden af lufthavnen. Har ikke noget aircondition. Jeg forestiller mig, at man sover sådan rimelig dårligt med åbent vindue, når flyene de lander og letter osv. In any case, jeg skulle alligevel lige pakke nogle forskellige ting ud og ja, pakke dem om, fordi der var lige et par ekstra ting med, som jeg havde brug for. Og min kollega Majbrit, hun undrede sig lidt over, at jeg kunne leve i 3,5 uge i det, jeg havde pakket. Så nu får vi lige muligheden for at se, hvad har jeg egentlig valgt at tage med på sådan en fin Camino her. Så sådan her ser det hele ud, når det er pakket ud. Min rygsæk, det er en Osprey Stratos 44. Købte den primært på grund af det her airskab-net, som er bagpå. Det er den mindste model med det på, og det, altså, den bærer bare hjernedødt godt. Hvis vi tager lidt fra en ende af. Mine drikketing. Lidt elektrolytter og nogle Platypus softbottles, hvor den her drikkeslange fra Source, den kan monteres direkte på, så jeg kan gå og drikke, uden at jeg skal gøre meget andet end at skifte softbottle, når jeg løber tør. Så er min vandrestav med, det er nogle MSR vandrestave. Så er der den der 3 meter kulfiber selfie-stang. Den er nok til dig, Flænder. Det er det, der får det her lille 360-graders kamera til at se ud, som om det er et droneskud. Ja, så er der standard ting og sager. Lige lidt snacks til i morgen, når vi skal op af. Så er jeg desværre nødt til at slæve på den her. Det er sådan en ting, jeg smider rundt om min rygsæk, og så smider en lille lås på. Og det vejer jo lidt, og sådan er det. Men det er meget fint i forhold til, at min rygsæk den bliver tjekket ind som bagage. Så har jeg en lille, meget let og puslig pude med. Jeg har min buff til, det er sådan en fætter her. Lidt tynd en. Bum. Til at tage om halsen. Man kan også bruge den sådan op om nakken og ørerne og så videre, hvis solen den er lidt vild. Ja, har jeg handsker med? Ja, gud jeg så. Det er min Arc'teryx handsker. Det er sådan nogle Gore-Tex Infinium handsker. De varmer overhovedet ikke, men de er gode til, hvis der lige kommer lidt regn og så videre. Og nogle gange har jeg læst mig til, sådan lidt senere i september, så kan der faktisk godt være relativt koldt om morgenen især. Og så er de også ikke regntætte, men jeg har ikke oplevet dem. Jeg har ikke oplevet regnen gå igennem dem endnu. Jeg bruger dem normalt til at cykle i. Så har jeg min Arc'teryx Gamma Lightweight Hoodie, sådan den letteste softshell, de har. Så er der min disco-paraply her, som både tager sol og regn. Det er sådan set min strategi. Jeg har lidt pakket min frygt, fordi jeg har også min regnponcho med. Bare for en sikkerheds skyld. Men min strategi er sådan set, at den ikke kommer frem. Så jeg bruger min paraply, den er jo håndfri. Så har jeg de her fine strømper, som er et par sealskins. Det er vandtætte strømper. Og så har jeg min telefon i den her vandtætte punkt, der sidder på. Så det er ideen. Og i den temperatur, der bliver jeg sgu nok bare lidt småvåd på overkroppen, og så tørrer det. Og ellers så er ideen sådan set at bruge den her softshell, hvis det skulle være. Tøj. Udover den merino t-shirt og de par shorts og underbukser og merino strømper, vandrestrømper jeg har på, så har jeg det her. Der er 2 par ekstra underbukser, et par shorts ekstra, 2 ekstra merino t-shirts, 2 ekstra par vandresokker. Ja. Så er der min
Trusty Boonie, som jeg ligner Yvonne fra Olsenbanden i. Der er mit letvægts håndklæde. Der er min oplader. Der er et par USB-C-kabler i, og opladerkabel til mit ur, og batteri og oplader til 360 grader fætteren, og min telefonoplader. Andet tøj, jeg har med. Jeg har min Patagonia R1 Air hoodie, tror jeg den hedder. Pissegod fleece. Rigtig meget varme for vægten. Og den kan jo så komme ind under noget andet, hvis det skulle være. Så har jeg en Arc'teryx Sima hoodie, hedder den. Det er sådan en ekstremt tynd en. Den tager lidt vind, men primært så tager den sol, og så holder den lidt luft inden, hvis nu det skulle blive sådan en lille smule kølig. Og så har jeg i øvrigt også den her Fjällräven, som er sådan en, det er en form for sun hoodie, tynd merino hoodie, så vidt jeg husker. Den er også fin til, hvis lige det er lidt køligt. Altså, ideen er, som jeg lærte på nogle af de der vandrekanaler på YouTube for efterhånden et par år siden. Be bold, go cold. Altså start koldt, selvom du fryser, når du går, så går der ikke så lang tid, så fryser du faktisk ikke længere. Det skal være ret koldt, før jeg ikke fryser. Eller før jeg fryser, hedder det. Så har jeg selvfølgelig mine papirer. Jeg har alt mit tape til fødderne. Luko-tape og micropore-tape og Compete-stift. Og så lige en solstift også. Så har jeg min toiletsager. Lidt smertestillende piller, solcreme. Hvad de hedder? Ørepropper. Min fine lille massagebold. Så har jeg min, den her med vabelplaster i og plaster og en ting og lidt af hvert. Og nogle Imodium Plus, som ikke skider sig selv halv ihjel, hvis man pludselig er ude et eller andet sted. Og det er den vej, det hele er gået. Og apropos, så har jeg selvfølgelig også min poopbag, som har en lille titanium skovl i. Noget toiletpapir og noget til hænderne bagefter. Og så ligger der faktisk også en rulle skraldeposer dernede, fordi ideen er sådan set, at man smider toiletpapiret ned i den og tager med og smider ud et andet sted. Så er der lidt til brillerne, fordi det er fucking nederen at rende rundt med fedtede briller. Og så er der lidt deodorant, barbergrej, en enkelt, og noget body shampoo. Det er sådan set det. Og alt det kommer ned i den her. Og så er det fandme bare afsted. Samlet vægt, så vidt jeg husker, var sådan noget som 8,5-9 kilo. Det er lidt mere, end jeg egentlig gerne ville, men nu prøver vi lige nogle ting af, og 8,5-9 kilo, det gik sådan set fint sidste år. Så kommer der lige et par kilo oveni til vand. Så går det sgu meget godt. Nå jo, så har jeg de her 2 basser. Det er mine Nylofume-poser. Det er, forestil dig en gennemsigtig skraldesæk, som bare er helt vildt holdbar. Og der bliver alt mit tøj, det bliver simpelthen pakket ned i dem. Så jeg ved med sikkerhed, at de ikke bliver våde, hvis noget går igennem. Jeg har også regneslag på rygsækken, og paraplyen dækker også noget af det. Og resten, som I ser, de er i sådan nogle Ziploc bags, eller Ziploc poser, som grundlæggende bare er købt i IKEA. Men de fungerer super fint. Vejer ikke noget, og holder alting tørt. Det var sgu det. Vi ses på Caminoen.